Mange kristne har det svært med mange af de gamle sange, som fortæller og siger, at den her verden, den er elendig, den er dårlig, og den er præget af død og ødelæggelse. Jeg kan huske for eksempel en kristen, som jeg kender, som havde meget svært ved den her gamle sang af Kingo, Far verden, farvel. Jeg væmmes ved længere at kaldes din træl. Og det tror jeg, mange kristne virkelig har det svært med, mange af de her sange. Og en anden sang, meget kendt sang, som også siger noget af det samme, det er Rosenius' kendte sang, Jeg er en fremmed, jeg er en pilgrim. Og når mange kristne har det svært ved det her, så tror jeg, det skyldes det, at vi er så glade for den her verden. Og os, der bor her i Vesten, os, der bor i Danmark, vi tror ofte, at det er nærmest det normale, at man har det sådan, at der er mad på bordet hver dag, og hvis der ikke er mere i køleskabet, så kan vi gå over i det nærmeste supermarked og købe der. Vi forventer, at vi skal leve i hvert fald indtil vi bliver 90, som en af mine gode venner sagde til mig, for det kan man jo regne med. Og hvis der er noget galt, hvis vi er syge, eller hvis det gør ondt et sted, jamen så er der hospitaler, som kan repareres, hvis ikke piller slår til. Vi er så vante til her i Vesten, her i Danmark, at vi kan leve det, vi kalder det gode liv. Et komfortabelt liv, hvor vi har det godt, hvor vi ikke lider nogen nød på nogen måde. Så derfor, for mange danskere, og selv for mange kristne, virker det underligt, virker det fremmed, når det er sådan, at både gamle salmer og Bibelen også siger, at dybest set, så er den her verden et elendigt sted. Så er den et sted, som er præget af synd og død og ødelæggelse. Jeg kan ikke lade med at tænke på, hvad en kendt kristen fra Kina, han sagde for nogle år siden, og jeg har ofte nævnt det her, når jeg har fået lov at komme ind på det her emne. Han blev spurgt efter, hvad forskellen var mellem os, der lever her i Vesten, i for eksempel Danmark, og så kristne, som bor i lande som Kina, som ham selv, eller mange andre lande, hvor det virkelig er svært at være kristen, hvor kristne ofte betaler en høj pris for det at være kristne. Og så svarede han, den her gamle mand, som selv har siddet i fængsel, i hvert fald omkring 20 år af sit liv, bare fordi han var kristen. Han svarede, forskellen er, at vi bliver forfulgt, mens I bliver forført. Og når man læser, hvad Jesus han siger, så nævner han kommer klart ind på det samme, når han i lignelsen om sædemanden, i blandt andet Matthæus 13, fortæller om, at der er 4 forskellige slags jord. Og det er jo et billede, siger han, på det forhold, som vi mennesker har til Guds ord. Når Guds ord bliver sået ud, når ligesom som en landmand, han spreder kornet ud, såsæden ud, på samme måde spreder Gud også, og dem, som går bud for ham, Guds ord ud til mennesker. Og så lander det i en af 4 slags jord, siger Jesus. Enten den jord, som er som klippegrund, hvor fuglene straks kommer og spiser det korn, som ligger der på. Korn kan ikke slå rod. Såsiden kan ikke slå rod, fordi klippegrunden er så hård. Og siger Jesus, det er et billede på, at Satan, han kommer og tager Guds ord væk fra mennesker, når de hører det. Dernæst siger han, så der er en anden slags jord. Det er den, hvor at nogle mennesker straks tager imod Guds ord med glæde, men de lader det ikke slå rod i sig. Og han sammenligner det i billedet med, at det er solen, der står op og bager ned på den her dårlige jord. Og så visner det. Og siger Jesus, det er et billede på forfølgelse. Den forfølgelse, som kristne vil blive udsat for.
Og det er jo netop rigtig svært for mange kristne her i Danmark at forstå, at vi på nogen måde skulle blive udsat for forfølgelse. Fordi vi synes, vi har det så godt. Vi tror, at hvis der er nogen, der hader kristendommen, så er det fordi, at de enten er unormale, psykisk ustabile, eller en eller anden naturlig god forklaring. Vi har så svært ved at forstå, at mennesker rent faktisk kan hade Jesus, og kan hade dem, der følger ham. Så for os tænker vi ofte, at forfølgelse, det er nærmest en undtagelse. Der er noget galt med os, hvis vi bliver udsat for forfølgelse. Men sådan er det ikke, siger Jesus. Han siger, når der så kommer forfølgelse for ordets skyld. Den tredje slags jord, siger Jesus, det er den slags jord, hvor kornet, såsiden, den bliver sået, men så kommer der tidsler op, som kvæler såsiden. Og de tidsler, siger Jesus, det er det, vi kunne kalde forførelsen. Ikke forfølgelsen, men forførelsen, sådan som den kinesiske kristen, han sagde. Det er, siger Jesus, timelige bekymringer. Altså bekymringer om alt det, der er i den her verden. Og så nævner han rigdommens bedrag, siger han. Rigdommens bedrag. Og det er jo netop det, som vi ser virker så godt her i Vesten, at der er mange mennesker, mange kristne, som stort set aldrig oplever forfølgelse, men som alligevel er blevet lunkne i troen på Jesus. De går fra at være kristne, men de er blevet lunkne i troen. Hvorfor? Jo, på grund af forførelsen. Og det er bekymring om, hvordan det skal gå i den her verden, bekymringer om, hvordan de skal få nok, bekymringer om, hvordan de kan miste det, som de har fået, deres job, deres popularitet, venner, respekt osv. osv. Og så er det rigdommens bedrag, siger Jesus. Og rigdommen, altså, og det betyder jo ikke kun, at man drømmer om den helt store skat, den helt store formue, men det, at man ikke er villig til at miste det, man har. At man vil ikke miste det, som man har her på jorden, selv hvis det skulle betyde, at man går på kompromis med troen på Jesus. Det er rigdom. Så er hjertet det forkerte sted, så har man en skat det forkerte sted, fordi at der er noget andet, som betyder mere for dig end Jesus. Og siger Jesus, det er umuligt, for der er ingen, der kan tjene to herrer. Enten så vil du tjene Gud, eller også vil du tjene mammon. Den sidste slags jord, som Jesus nævner, det er den gode jord. Og det er der, hvor at Guds ord virkelig får lov at slå rod i hjertet. Hvor du gemmer Guds ord i et rent og godt hjerte. Det vil ikke sige, at du er syndfri eller noget af den stil. Langt fra. Men det vil sige, at du klynger dig til Guds ord som en redningsbøje. Fordi du ved, at det er det eneste, der kan bære dig igennem tilværelsen. Det er det eneste, der kan føre dig igennem den her verden og hjem til Gud. Når man sådan ser rundt omkring i verden i dag, så bliver det alligevel, selvom vi har det så godt her i Danmark, i Vesten, så bliver det alligevel tydeligere og tydeligere, at der bliver slået sprækker i den her drøm om, at vi kan skabe os et paradis her på jorden. Igen og igen, så bliver vi trængt udefra, også indenfra, økonomisk ustabilitet, terror, naturkatastrofer, forurening osv. osv. Meget, som virkelig kan tage den her drøm, ødelægge den her drøm og lave ridser i lakken af den. Den her drøm om, at vi kan skabe os et paradis her på jorden. Jeg har lige hørt om en, som på tragisk vis mistede sin mor. Og menneskeligt set, så er det jo forfærdeligt trist. Og det er det også. Men vi skal altid huske på, at som Jesus siger, dem som lider her på jorden,
dem, som har det svært her på jorden, enten det er på grund af sygdom, fattigdom eller noget andet, men som hører Jesus til, de har det bedste i vente. Og de er, som Jesus siger om den fattige Lazarus i Lukas evangeliet kapitel 16, de er sammen med Gud. De er sammen med Abraham, som Jesus siger der. Abraham er der et billede på Gud, fordi jøderne jo ikke tog Guds navn i deres mund. Så de er sammen med Gud, de er sammen med Jesus, som Paulus også siger i Filipperbrevet, når de hører ham til. Så mens vi ofte her i vores moderne samfund i Danmark tænker, at mennesker, som er syge, mennesker, som ikke har mange penge, mennesker, som har et liv, som udadtil ikke står mål med det, som vi tænker hører et helt normalt godt dansk liv til, altså eller et liv her i Danmark, at man har en god løn, og man rejser på ferie et par gange om året, osv., så siger Guds ord, at det, som for mennesker kan se ud som den rene elendighed, det kan i virkeligheden være den største lykke. Fordi det menneske, som tror på Jesus, han eller hun hører Jesus til. Og når du dør i troen på Jesus, så er du sammen med ham, og han kommer tilbage og opvækker de døde. Dem, som er døde i troen på ham, skal altid være sammen med ham. Og dem, som er tilbage, de skal også høre ham til. Mens omvendt, den rige mand, som jo egentlig, hvis vi skal være helt ærlige, ofte står for det, som vi ofte tænker vil være et rigtig godt liv. Det, som mange af os drømmer om. Et godt hus, en lækker bil og ferie nogle gange om året og råd til at gå ud og spise osv. At det, siger Jesus, at det i virkeligheden fører til fortabelsen, og det er den dybeste elendighed, hvis det menneske ikke tror på Jesus. Og sådan er det. Og derfor så giver det jo egentlig rigtig god mening, når de her gamle sange, de siger, jamen den her verden er trods alle gode ting, så er den her verden i virkeligheden et dødens sted, som er præget af synden, som er præget af armod og nød, frygt, og som er præget af sorg og lidelse. Fordi alle mennesker, som bor i den her verden, indtil den dag Jesus kommer igen, på en eller anden måde vil mærke konsekvenserne af, at synden er kommet ind i verden. Men, siger Jesus, det som for mennesker kan se elendigt ud, det er slet ikke elendigt, hvis du tror på Jesus. Fordi den, som hører ham til, hvis du hører ham til, så har du det allerbedste i vente. Og det er jo også det mange kristne i dag rundt omkring i verden, som virkelig lider, som sidder i fængsel, som får kidnappet deres børn, og som lider forfærdelige ting, på samme måde som de kristne, vi læser om i Hebræerbrevet kapitel 11. De mennesker, som har mistet alt, som Hebræerbrevets forfatter fortæller om det, som blev martret og pint og gennemsavet og tortureret, slået og pisket, og som mistede alt. De var alligevel lykkelige, virkelig ægte lykkelige, fordi de havde noget, som intet menneske kunne tage fra dem. Nemlig det, at de havde det bedste i vente, at de skulle være sammen med Gud selv. At de skulle være sammen i det himmelske land. Der skulle de være sammen med Jesus selv, som de ventede på. Det samme med dig. Du synes måske, at der er rigtig, rigtig mange vanskelige ting, rigtig mange elendige ting, og du kan skrive under på det, at den her verden er virkelig en verden fuld af lidelse, af elendighed. Og så kan jeg kun sige til dig, hvis du tror på Jesus, så selvom det er udefra til, og måske også i dine egne øjne ser rent elendigt ud,
så er du virkelig lykkelig. Det er også derfor, Jesus han siger, salige er de fattige i ånden. Salige er de, som de sagtmodige, for de skal arve jorden. Altså, selvom det udefra til, og også i dine egne øjne, ser elendigt ud. Og selvom du ofte sukker virkelig og tænker, hvor er det dog meget ondt i denne verden. Selvom det gør ondt i dig på samme måde, som det gør ondt i den retfærdige Lots sjæl, altså ham vi læser om i Det Gamle Testamente, Abrahams familiemedlem, som boede i Sodom og Gomorra, og som så, hvordan at synden, ugudeligheden og elendigheden så ud til at sejre. Så vil du blive udfriet, så vil du blive forløst, om ikke andet, så når Jesus kommer tilbage. Og skulle du dø, før han kommer tilbage, så er du sammen med ham, og det er langt, langt bedre, siger Paulus. Han som selv sagde, at for ham, så var det at leve, det var Kristus. Det vil sige, at det var det vigtigste for ham. Jesus, han var hans liv. Og hvis han skulle dø, inden Jesus kom tilbage, så sagde han, så er det at dø, det er for mig en vinding. Og sådan er det også med dig, kære ven. Altså, uanset hvordan det ser ud her i verden, uanset hvilke elendigheder du skal igennem, uanset om der er død og ødelæggelse rundt omkring dig, så kan du vide, at dem, som er gået forud for dig i troen på Jesus, altså dem, som tror på ham, at de har det godt sammen med ham. Og der venter dig det bedste, du som tror på Jesus. Og det er bare en stor ulykke, når det er sådan, at mange kristne stort set aldrig tænker på andet end det, som er i denne verden. De tænker aldrig på det, som ligger foran. For Guds ord siger jo igen og igen, at vi har fået et håb. Det er derfor, at de kristne, som led på apostlenes tid, den første kristnes tid, og dem, som lider i dag, at de alligevel bliver båret fremad. Fordi de ved, at de har noget bedre i vente, som så står i Hebræerbrevet. Og det gælder også dig, hvis du tror på Jesus.